Hallo, mit navn er Hjalmar, og jeg har en lille ven på besøg i dag. Kan vi måske finde dig? Nej, der har vi ham Craftman. Hold nu kæft, hvor det tordner, mand. Det var da i sindssygt. Sig hej til folkene derude, Craftman. Hej. Det var godt. Vi spiller noget mob arena, død og ødelæggelse. Jeg er builder inde på den her server her, og hvad du mig... Builder også. Okay, du er også builder. Vi skal lave noget gameplay. Jeg var, nu gik vi fandme i gang. Så er det taget mig bare om at komme i gang. Tror jeg. Det er min taktik for at kunne nakke bedst muligt. Okay, noget i den der automatik. Så graver jeg mig op. Jeg graver op. Så falder jeg ned. No. Nå, det ser ud til, at vi skal lave pro-fight. Shit. Nogle lag spikes. Øj. Jeg er glad for, at jeg ikke er dernede. No, man. Ej, nu er der stød i mig. Nej. Jeg fik noget andre navne. Øj, shit. Nå, så må vi overleve. Og som sagt, jeg står nu. Skeletmand med diamond armor. Take this, Banshee. Au. Okay, au. Det skyder sgu da. Så fik vi ham. Kan I dø, monster? Dø. Zombie og bullshitter. Dø. Dø. Jeg hader jer. Godt gris, gå på dem. Oh no. Jeg dør. Jeg døde, mand. Fucking lort, mand. Sådan noget pis. Nå, imens han der Craftman, han også dør, og så kan vi lige lave noget parkour. Ej, så lader jeg ned. Tror jeg er den sidste overlevende, folkens. Hvorfor lægger den så meget, det er irriterende? Jeg er så bold. La panja. Det forstår jeg sgu ikke lige, hvorfor det lægger. Okay, jeg er død. Okay, er du herude nu? Ja, men jeg ramte lige ned i det. Sådan, herude. Fuck, du har mange pile. Er det? Shit, man, jeg får piercinger. Det er du vist også, Craftman. Jeg har 2 i hovedet. Wow. Nå, lad os så den her arena 3 her. Den ser sikkert meget sjovt for noget. Der skal vi være repairman, builder, tank ready. Der får du diamond-rustningen. Shit, mand. Og så får man bare sådan en stensvær. Der særker. Og ja. Det skulle da en dårlig klasse. En heal poison. Cheater. Det lyder spændende. Får man TNT og noget brynje og en økse. Det kunne jeg ikke godt på. Men jeg skulle da købt den der medic. Jamen så får vi hvorfor man så. Wow, 2 stacks helbredende elixir. 2 stacks regenerering og 1 stacks fart. Slayer. Nice, man. Så får man sådan noget der. De diamondsvær. Lækkert. Og necromancer. Hvilken en? Ja, det er mig. Det er fordi, at jeg har fået kæmpet det på den server før dig. Så derfor har jeg købt en rang for 10.000. Fordi man får penge af at arbejde. Jeg er necromancer. Så skal jeg... Okay, lad os lige prøve at være necromancer. Wand. Hvad fanden er det? Cast magic spells. Jeg tror, jeg vil være den her. You do not have permission to make that spell here. Nå. Det virker sgu da egentlig meget fun, det her. Så lige nu så sidder vi lige og venter på, at den her runde, den går i gang. Så er jeg ikke... Og det gør den om 30 sekunder. Hvordan det? Ja, det kan jeg godt se. 30 seconds. Så kan vi lige lave noget. Måske gør den om 10, 9, 8, Party. Og hvor er du så? Party. Man, jeg har 3,5 stack armor. Eller 3,5 stack. Der begyndte fandme. Så
Så er det fandme ud at fighte. Jeg kan ikke se dig. Åh, du er der. Men det er bare fordi, du er ved at Nej, det er lige, de plejer sig. lol, det er sådan en bane. Fuck, du Jeg har ved godt, du også får penge for at dræbe mobs, ikke? Altså dyr. Eller ikke, du får ikke penge, men du får kills af det. Altså, jeg gad virkelig godt at... Wow, der var en edderkop. Man, der er en zombie. For helvede, er der gået ild nu? Nej, det gjorde der ikke. Så var det der. Tror jeg holder mig på afstand og skyder. Der er en spawner. Hvad? Øj! Eller når det er dig, der skyder. For helvede. Øj, der er den. Nej, det er ikke mig, der skyder på dig. Nej, det kan du heller ikke. Lol. Hvor mange kills har jeg? 4. Øj! Jeg dør. Eller nej, det gør jeg ikke. Markus til undsætning. Lol, der er en, der er på jord. Hvor nej, hvis jeg tror, det er det her. Samus, jeg bliver... Fuck med slimes, man. Jeg hader slimes. Du kan skyde dem et hug. Lol, der var en, der lavede selvmord. Shit, det er lækker. Væk, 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 væk. Nej, jeg døde. Hvor dårligt. Hvor mange penge har jeg? Wow. Creeper spawn, nej. Flot sted at starte op der, hva'? Er du død også? Er du død, Markus? Nej, jeg er ikke død. Så dø dog lige, mand, så vi lige kan komme til et nyt spil. Nej, men jeg ved ikke, hvordan man køber for pengene. Det gad jeg godt at kunne. Jamen det er fordi, at du skal jo skråstrege money. Jeg flygter, var jeg overlever helt vildt. Arena 10, den er op til vælge gameplay. Den spiller vel i Slayer. Nå, er det det, jeg har kupongen der? Jeg spiller vel lige noget Slayer. Jeg tror det vi gik i gang med. Der har jeg på mig beskyttet noget golden. Rustning, læderrustning, jeg blev jagtet. Og så får man knogler. Ej, hvor lækkert, fordi de der knogler der, de gør sådan, at jeg kan have ulve, som kæmper ved min side. Ulve, vi går i krig. Soldater, Nej. soldater, er I klar til dette hæsblæsende eventyr? Ikke også? Nu røg jeg ud. Hvem er jer to guys? Er I klar til at kæmpe? Ja, det er rigtig godt. Okay, er du også klar til at kæmpe? Ja, skal du lige slippe en lille skid? Skal du slippe en lille skid? Ja, du skal. Den kan fandme ikke. Hvor meget koster det der, du købte? Så mistede jeg lige mine knogler ind, den mærke lov til. Nå, sådan. Jeg har 876 kroner. Har du det? Ja. Jeg er bare i gang med at... Hvad skal jeg? Kom. Jeg er lige inde i Arena 10. Wow, det må jeg ikke finde. Hvis det der er en arena 10, så er jeg ikke finde. Ja, men den er allerede i gang, den her. Okay. Der er lagt til pæle. Til pepper. Ui, hvem fanden skyder? Er det dig, ui! Come on, shoot that bitch. Man kan også se, når de er i gang, så lyser de. Ja. Når de er i gang, så lyser de. Kom så. Let's move. Ui, shit, der står bare lige sådan en slime. Nej, der er slimes. Jeg kan høre dem heroppe. Lag. Jeg er bare sådan her ude. Ja, jeg har også en kanal. Jeg har bare ikke lagt noget ud på den. Det er for dårligt. Oj, shit, man. Hjælp mig nu for helvede, man. Lortedyr. Ej, meget sødt. Men jeg hjælpte også, så ville jeg selvfølgelig ikke hjælpe. Undtagen da jeg kom til at skrive mig lidt ud. Jeg har 15 kills indtil videre.
Jeg har en 15-0 score. Øj, shit, mand. 15-0. 30 igen. 13 år, mand. Kom nu, mine små venner. Åh, for delen. Så fejler vi videre. Shit, hvor det lækker, mand. Oj, shit. Hvad fanden skete der lige der? Nope, man, jeg døde. Hvor er du henne, Markus? Hvad? Ja, Okay, så kom jeg ind i arena 10 igen. Jeg var den sidste overlevende. Det var han der. Er du kommet ind i arena 10? Ja, jeg er inde i arena 10. Så finder jeg din class. Hvad skal jeg være? Hvad skal jeg Jeg tager en class for helvede. Stupid you. Klar? Ja, en class. Kom her. Ja, det kan du da godt tage, jeg er ligeglad. Det er han der cheateren der, han er sådan en gearøvelse. Og ændrer perks til at teleportere sig. Det her, det er cheateren. Det der, jeg er slayer. Tadam. Hvad med ham her? Det ved jeg ikke, hvem du er. Den har bare piler. Der står, hvem du er. Når du højreklikker på et skilt, så står der, om du er archer, eller hvad du er. Archer, det er en der med P, der er bueskytte. Han er totalt bue, mand. Han har 2 buer og en det er økse, Wizard. og... Eller nej, ikke Wizard. Det er... Wizard, det er... nej. Jeg ruder rundt i det i dag. Bla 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 bla. Det er Archeren. Nå, trykker du lige, du er klar? Ja. So we can start by fighting, ba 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 boo. Klar, jeg er klar. We are done. Come on, doggies. Are you going to help me today? Iluna! De er meget farlige, men de hader monster. De er så glade, at der er ild i dem. Nej, det er fordi, jeg giver kød. Jeg skal også have en for let. Kan du bilkød? De er monster. Pas nu på! Bagved dig! Men, der. Hjælp mig dog, man. Nu har jeg næsten givet alle mit kød. Jamen, du har sgu da ildhund. Fuck. Så... De er søge hovedet. Jamen, jeg skulle da slå tilbage her. Jeg er snart død. Så døde jeg. Okay, den mand kan jeg ikke være. Ej, shit. Ej, lortehunde, mand. Nej, der er sådan en lille hund der. Der er sådan silver... Ja, de griber jo slet ikke. Jo, de gør. Jeg skal bare lige have et jagtinstinkt. Jeg skal have ham, jeg var før. Fy, en hund. Ja, en pige. No. Come on, Crabman. Lad os tage den her, der lige lyser herovre. Prøv at se dig selv. Har du set dig selv på nylig? Ja, men jeg er så sexet. Dragon Warrior, hvad tænder de? Nu er jeg nu rustning. Hvad trækker? Nej, det gider jeg sgu ikke lide. Swordsman, Archer. Jeg vil prøve at være Archer den her gang. Ja, jeg tror, jeg vil prøve på at være tank. Ej, alle mennesker står derude. Ja, det var ham, jeg var. Han havde vundet. I'm gonna die. Jeg ved, hvis det ikke snart starter snart, så tror jeg, vi bliver nødt til at sige farvel. Og så lige få noget mere mob-arena bagefter. I et senere afsnit, jeg tror faktisk, vi filmede et godt stykke tid lige nu. Men vi kan nok godt lige tage få en runde mere, og så tror jeg bare, vi stopper optagelsen der. Nå, lad os se om vi kan... Hvorfor vi starte? 30 sekunder. Yes!
men ikke noget svært som Archer. Når han har økse i stedet for. Uncharted tilbageslag 2 startede 1. Og bue. Og der er flamme på slag. Lækkert. Det er nogle heavy buer. 10 seconds. 4, 2, 1, start! What? Ja, du spiller den der. Jeg havde trykket på blokken, men så gør den det. Jeg har allerede 2 kills. Og hvad sker der derovre? Oh no! Er det der en zombie? I fuld dierudrustning! Vi skal alle sammen dø! Jeg tror sgu lige at klare den. Øj! Hvad er det, der slår på mig? Nej, er det de der små lorte ting? Øj! Øj, man, hvor dårligt af mig det der. Er du også død? Er du der, Magnus? Nå, men spørger, er du død? Ja. Hvor er du henne? Og lige bagved dig. Nej! Hvor sagde den nu? Hvor er du henne? Jeg er lige ved Nå, der er noget i jorden. Nu hopper jeg på dig. Nå, skal vi tage den her 13 her? Det gør det sgu. 30. Den starter om 180 sekunder. Hvad er timer? Det er dårligt, kan jeg se. Bomber. Hvor lækkert. Jeg skal prøve at være bomber. Så skal jeg bare rende rundt og smide TNT ud over det hele. Men du har jo ikke noget til start. Hvis man smider en TNT-blok, så antænder det sig selv. Jeg elsker også nogle af mob arenas på. Fedt det der mob arenas. Ja, mob arena. Eller et eller andet, der står der. Der står i hvert fald, det ser mega nice ud. Her er godt lavet. Vi er gået i gang. Det her, det skal sikkert blive rigtig sjovt at være bomber. Kom her, små dyr. Yes, 2 health potions. Come on. Var der noget i den der? Take this. Take it. Take it. Vi sprænger hele bullen. Take it, motherfucker. Tag det der. Boom. Nej, nu gik jeg ind i den her kaktus. Hvor mange har du nakket? Jeg ved det sgu ikke. Har vi begge to nakket? Ja, har vi begge to nakket på noget? Jeg forstår det. Øj, shit. Fuck. Der er slimes. What? Der er ild i vores sværd. Jeg lægger brødkrummer ud af TNT. Jeg er så god til det her. Det er så sygt.
Fuck, mand, hvor er det dårligt. Ej, der døde jeg. Okay, bomber er ikke så smart at være. Nå, men jeg tror, vi har filmet nok for i dag. Kan du sige farvel til alle dem, der er derude? Ja, farvel.